Den uploader nu. Den uploader. Så der spiller en lille video. Du dør! Der er en, der har dræbt dig. Hvor er det du? Jeg kan tage det, hvis jeg vil. Jeg kan tage det Nacho, fordi du laver video. Join mig, Sigrid, du kan komme ind. Måske. Så går jeg lige ind. Jeg skal spille. Jeg skal lave. Sigrid, kom ind i min bane i Minecraft. Så er det ligesom... Det er spiller. Sigrid, kom ind i min bane i Minecraft. Jo, den sker godt til for dig. Den bygger vi ikke. 65, og det er en uploader. Ja, det er fordi, du har ikke gået ind i Instagram. Hvor mange uploader? Ja, gå helt ned. Nej, hvordan er det, man laver det? Det er ikke den. Det er heller ikke den. Det er den. Det er også virker den ikke. Se. Så er det ikke. Lige joiner de gerne. Hvad siger alle hænder? Og jeg er inde. Drop alle gange. Han er til pink, mand. Han er til pink. Sorte pink. Giv mig hold det, Sigrid. Baller imens. Ikke tage penge. Ikke tage penge. Ikke tage. Giv mig den. Jeg kaster den højt. Du skal fange den. Her, giv mig den. Jeg skal kaste den højt. Jeg er inde. Her. Jeg har den. Giv mig den. Choose. Choose server and enable for high. Hamse, du ved godt. Du må. Godt taget højre. Sigrid er inde i min bane. Der er Infinite Town. Spiderman Town. Choose server. Hello Spiderman Town. Jeg skal overtage Batmobilen. Jeg har ikke noget, lad mig være. Han er en garage. Du kan køre den. Jeg vil bare have Abdigani. Giv mig noget. Abdigani, giv mig nogle penge. Der er slik. Gå tilbage, kom. Giv mig kniv. Nej, gå hjem hos ham, ja. Kom efter ham. Abdigani, du er ikke sjov. Nej, bare lad ham gå. Bare få ham til, han går hjem hos dig. Det er den der er hjemme hos dig. Det er den der. Det er din. Jo, det er den. Vent, der læser dig. Der læser, så kan det komme. Lad mig være så ikke griber. Kom ind i hus. Nej, lad ham tage dig sammen. Ja, bare lad ham. Bare lad mig. Han går bare ud for spillet, hvis du gør det. Nu laver vi en YouTube-video. Så går vi i gang. Så det er Roblox. Så vi skal lige ind og spille. Der er Spiderman. Han siger, du klapper. Han er i gang. Ja, I kan bare skrive ned i kommentaren. I kan bare skrive om han skal blive en YouTuber live. Bare åbne døren, please. Åbne døren for Sigrid. Sådan, så står der joining server. Så gør vi klar. Yes! Nej, han har ikke det. Abdigani, åbne døren. Ej, jeg skal lige have min ordentlige. Ja, men det venter lige. Ja, hvordan det er mig, Abdigani, der kommer her. Hvordan vil du åbne den lige? Jeg er lige på vej. Jeg er lige der. Omkring der. Og jeg har stadig kaos. Ja, men du kommer bare ind. Ja. Så kom du lige derind. Eller kaos åbne. Nej, det kan du ikke. Prøv at se, hvor mange cash jeg har. Jeg har 7.000 kroner mini cash. Mini cash. Jeg er 21. Han er kun 21 kroner. Tag med kniven. Hvad er der? Han er vi har mini cash. Jeg laver min by. Jeg laver min egen. Hvad sagde du? Det koster penge, det her med det lille fuck. Hold din kæft også bare, Shafi, mand.
klasser, mand. Ja, jeg ved det godt, det er et skole, så det er ret irriterende. Væk med mig. Så i dag kan det desværre ikke nå at lave en YouTube-video, hvor jeg skal til fodbold. For Gud er hans verden, du skulle ikke have lavet trapper. Jeg har nok lavet 200! Og så kan det... Jeg stjal penge, Queen! Nej, det er din tak, jo. Og så kan de skal optage, mens jeg kommer ind i din pande. Jeg er aldrig kommet ned en spand, han hjælper dig, han tager. Jeg optager allerede. Jeg kommer stadig ind. Ja, så har vi en anden Vi skal bare skrive, at du gerne Bare lad det blive til du får mange penge. Når du skal råde op, vi har ikke engang lagt dukker. Husk, hvis I har Roblox, så skriv, at du gerne vil med i offentligheden. Husk, hvis jeg har Roblox, så er jeg 7-3, Nej, han er Okay, jeg tjener bare penge, mand. Jeg tjener money. Køb noget op på taget. Der er noget, du kan købe op på taget. Der er noget, du kan... Går du hen til sædet? Sædet, pas på dig selv. Sædet løb, han har kniv. Sædet, pas på dig selv. Han kommer, sædet. Han kaster den væk igen. Husk, 0, 3, 4, sådan. Hey, man, lad mig skyde efter mig, man. Din hund, mand. Så kan I se, at Turban Nej, man, ja. Det er hans første gang, han vandt WWE. Hvad så? Så hvad? Han første gang, han vandt WWE. Hvor kan jeg sige Kan jeg hjemme? De lavede det. Jeg har 600, mand. Bange bukser, nu er du bange dig, mand. Han er lidt. Du har fået mange penge. Du har ikke taget det i lang tid. Så hvor mange penge du får? 1000 Jeg har kroner. 100 cash, man. What? Man, bare hvis man kunne sende. Lad være med at trykke på noget. 11.000. Nej, det er 100.000. Det er sidst. Jeg håber, I kan lide den her video.